Hej alle sammen og velkommen til min aftenrutine, så ja, lad os bare komme i gang. Jeg starter altid med at børste tænder. Plads igen. Ja. Så tager jeg tøjet af. Så ja. Det var min aftenrutine. Skriv i kommentarerne, hvis I vil have en morgenrutine. Ja. Tak fordi I gad med.